Velkommen til Vismas videovejledninger i e-accounting. Mit navn er Dennis, og i denne vejledning vil jeg vise, hvordan du kan postere flere bilers linjer i kasseklæden på én gang. Start med at klikke på knappen Regnskab. Klik herefter på Kasseklæde. I kasseklæden vil min første bilagslinje altid starte med dags dato. Den kan jeg rette ved at klikke på kalenderknappen til højre. Bilagsnummeret er et fortløbende nummer, så den vil automatisk vælge det næste nummer i rækken. Du kan ændre det ved selv at taste bilagsnummeret ind. Skriv en bilagstekst. Vælg den konto, du ønsker at postere på. Du kan vælge den ved at taste kontonummeret direkte ind i kontonummerfeltet eller ved at søge. I dette tilfælde prøver jeg at søge. Min konto for brændstof og olie kommer frem. Den kan jeg vælge ved at klikke på kontoen. Momskoden er sat på kontoen, så den vælges automatisk. Skriv beløbet i debit. I dette eksempel har jeg forskellige udgiftsposter, som kræver, at jeg posterer på flere konti. Derfor har jeg brug for en ny linje. Tryk Enter, til du får en ny linje. Skriv bilagsteksten for den næste udgiftspost. Vælg den konto, du ønsker at kontere på. I dette tilfælde vælger jeg at kontere direkte på øvrige personalomkostninger. Vælg beløbet. Tryk Enter. Jeg har nu ikke flere udgifter at postere og ønsker derfor nu at modregne på min bankkonto. Skriv bilagsteksten. Vælg kontoen for din bank. Hvis du kender kontoen, kan du taste direkte ind her, eller ligeledes søge efter den. Jeg har søgt og har fundet min bankkonto. Klik på bankkontoen. Nu skal du taste det samlede udgiftsbeløb ind i kredit. Jeg er nu færdig med at postere mit bilag i kasseklæden. Jeg har fået et nyt bilagsnummer, hvilket betyder, at jeg kan taste et nyt bilag ind, hvis jeg ønsker det. I dette eksempel, der ønsker jeg at bogføre med det samme. Klik på knappen Bogfør. Vælg den bilagsdato, du ønsker at bogføre frem til. Det betyder, at hvis jeg har flere bilag i min kasseklæde, som går frem i tiden, kan jeg vælge at bogføre dem ved at klikke på kalenderknappen og vælge en dato frem i tiden. På den måde vil alle mine bilag blive bogført indtil og med 12.11.2013. Klik på knappen Bogfør. Min kasseklæde er nu bogført. Jeg kan vælge at se bilaget i min bilagsoversigt. Klik på knappen Bilagsoversigt. Mit seneste bilag, som jeg har indtastet i kasseklæden, ligger øverst oppe i min liste med bilagsnummer nummer 2. Ønsker jeg at se, hvad jeg har indtastet, kan jeg klikke på bilaget. Så let er det at postere et bilag i kasseklæden i e-accounting.